Barnet er nu blevet til Jonathan. Vi har fulgt ham gennem 2 år fra efterskolen til gymnasiet. Hvordan har Jonathan selv oplevet sin rejse? Har han fået selvværd, sammenhæng og mening i livet, og hvad har han egentlig lært? Jonathan er en ung mand, som udmærket selv kan tale for sig, så det får han nu lov til, uden flere kommentarer fra eksperter. Lige nu befinder vi os på min efterskole, Astra 1. Det er det værelse, jeg bor på. Og lige nu, som I kan se, er der meget, meget rodet. Vi er kommet til at sætte slæve en sofa ind på værelset her i nat. Fordi vi skulle se filmen på den her. Vi så King Kong, hvilket var en stor fornøjelse. Derovre i min seng. Det er nu blevet rigtig, rigtig sent. Så jeg tror, jeg vil stille og roligt, roligt gå i seng. Det gik rigtig dårligt med mig fagligt i 8. klasse. Egentlig ikke i forhold til min kunden, mere i forhold til min tilstedeværelse. Jeg gad slet ikke skolen på det tidspunkt. Der var ingen, der havde overlevet 1-2 år i den folkeskole. Der. Man var bare færdig. Man var brændt ud fuldstændig. Efterskolen var bare fed, fordi at man oplevede nogle alternativer til, hvad der var sund fornuft i at lære. Jamen, man sad jo sådan set og blev overrasket i timerne. Og det var sådan set den største forskel for folkeskolen, tror jeg. Og det var altså det, der virkelig gav energien til timerne. På den måde var alle med. Stort set alle med, medmindre man ikke havde sovet. Alle lærerne på det sted havde, noget helt unikt at byde på. Jeg kan huske en fantastisk lærer, der hed Lotte. Hun havde enormt stor energi til det projekt, jeg havde gang i. Det gav en opmuntring. Men verden er da også forunderlig på en eller anden måde. Jonathan, har du et forslag til, hvordan vi skal præsentere maden? Ja, vi skal lave noget vildt. Julian, hvor er Julen? Kan du ikke binde den her? Kan du ikke binde det her? Det var befriende. Jeg følte, jeg var sluppet fri for alt negativt lige pludselig. Jeg var i eventyrland. Det hele var bare skønt. Det er, hvad er ostekage? Vi ringer med klokken. Ding. I dag skal vi have tomatsuppe med løg. Og til vegetarerne er der rødkål. Ja, lad os gå. Prøv lige at være stille en gang og samle energien lidt. Den snak, vi havde i går morges, den har rumsteret en del i hovedet på mig. Jeg kan huske engang min klasselærer i folkeskolen, i 9. klasse, spurgte mig, om jeg ikke frøs. Om jeg ikke skulle have en jakke på. En lærer på efterskolen havde fandme aldrig spurgt, om jeg skulle have en trøje på, fordi jeg frøs. Eller om jeg ikke frøs, om jeg så ikke skulle have en trøje på. Det havde de aldrig spurgt om, fordi det kunne jeg nok godt selv finde ud af. Jeg kan huske, de tit tiltalte os som kvinder og mænd. Vi opførte os ikke altid som voksne mennesker, men vi fik den tillid, at vi kunne nok godt veje og vurdere, hvad der var rigtigt og hvad der ikke var rigtigt. Hej, hej, god dag. Tak. Vi har vel alle sammen lidt et timeglas, der går lidt for hurtigt foran os lige nu. Tiden er bare gået stærkt. Rigtig, rigtig stærkt. Så der er ikke så lang tid tilbage, så jeg skal til at give slip på mine værelseskammerater og alle de andre dejlige mennesker, der er. Og lærerne og stedet. Vi havde eddermame med nogle fantastiske tider. Fordi du var så fucking fri. Du var fuldstændig ligeglad med, hvad folk nu så. Du var på ingen måde blevet færdig, at Julian og jeg, vi står og danser. Nøgne og svinger rundt.
og løber rundt fuldstændig. Ja, vi er fri her, vi er fri her. Og vi var bare fucking ligeglade. Vi var bare nøgne, det var bare krigen. Trods af, at der er så skønt, fredeligt og roligt, og flippet af noget. Flippet af noget også godt at komme hjem til noget modernitet. Nu er det tid. Vi skal. Ja.